Vi skal på besøg på Teknisk Skole i Ishøj. Det er en skole, der siden 1978 har uddannet mellem 6.000 og 7.000 elever. Årsagen til vores besøg er, at skolen holder åbent hus den 7. februar fra kl. 10 til kl. 20. For hvis skyld holder I egentlig det åbne hus? Det holder vi for folkeskoleelever, og for den sags skyld kunne også være gymnasieelever. Men primært for afgangselever, der skal videre nu her, beslutte sig i løbet af februar og marts måned til, hvad de vil, hvilke uddannelser de vil søge ind på. Og der har de også mulighed for at komme på erhvervsskolerne, på handelsskolerne, på gymnasiet og på social- og sundhedsuddannelserne. Og der synes vi, det er rimelig væsentligt, at man ikke kun har læst om det i en eller anden avis eller et reklameblad, men man også kan komme ud og se, hvad eleverne laver på en teknisk skole. Hvis nu der er nogle forældre, der sidder rundt omkring, og de kunne godt tænke sig at komme ned og se, er det så også en åben hus for dem, eller bliver de afvist ude ved døren? De må meget gerne komme med. Det er helt i orden. Der kan også være forældre til nogle af alle de mange elever, vi har, der godt kunne tænke sig at komme med. Tarsima, hvad kan de opleve? Hvad vil I servere for dem den dag? Vi vil egentlig gøre det, vi vil lave en fuldstændig normal dag, og det vil sige, at vi har et mandagsskema om mandagen frem til kl. 3, hvor vi plejer at lukke. Og så tager vi så et skema fra om fredagen og kører videre, så der er teori, og der er altså sprogundervisning og matematik, og der er værkstedsarbejde, og der er EDB, der er alt det, vi plejer at have i løbet af en normal dag. En helt almindelig undervisning. Vi, med undtagelse af nogle modeshows, så har vi ikke tænkt os at gøre noget ud over en normal dag. Hvad er det for en faglig linje, I går på? Jeg går på beklædningsoperatørlinjen. SKP, og det gør jeg også. Ja. Han har så været her et... Jeg har været her i et års tid næsten. Er det så det, der har gjort, at I er i gang med et fælles projekt lige nu, at I har været så lang tid? Det var lidt interesse også for, at vi selv bliver solgt bedst muligt, når vi engang skal ud i det rigtige liv. Men skal vi ikke lige afsløre, hvad er det projektet går ud på? Det går ud på, at vi stiller et modeshow op, og det gør vi så ude på Frederiksberg Rådhus, og hvor der nu ellers er brug for det. Ikke? Så vi kan vise, hvad vi dur til, når vi går med tøjet, og så folk måske kan interessere sig for at komme ud og lære at sy, og hvad man nu ellers kan lære forskellige ting herude. Er det tøj, I selv har syet her? Ja, det er det. Altså, det er noget, vi har syet for måske for 2 år siden, og så fremover. Og det viser vi så frem til modeshowet. Så er der også et åbent hus her den 7. februar, så folk kan komme ud og kigge på det, vi har syet. Hvor mange skal ind og gå mannequin derinde? Vi er 9 piger og 3 drenge. Vi kan desværre ikke få flere, men altså, det er... Vi får først fat på selvfølgelig mannequinerne, så skarper vi så tøjet på efterstørrelse og sådan noget. Så kommer vi så ud på... Altså, arrangerer så hele showet fra start til bund. Det er også delsvis en arbejdsplads, ikke? For dem, der har været her et stykke tid, så er det en arbejdsplads, og for de andre, så er det mere skole og ophold. Så vi skal jo helst også gerne have tid til at kunne arbejde og nå de ting, som man skal kunne nå på en arbejdsplads. Er det en stor opgave? Ja, det er det. Det er en stor opgave. På den måde, altså personligt vil jeg gerne lave nogle flere ting ud af det, men vi har sådan ressourcemangel, så vi må tage det, vi kan få, og så gør det så godt, som vi nu kan. Når nu de unge mennesker kommer ind på en teknisk skole, så er der spørgsmål om praktikpladser. Vi har hørt meget om, at der er alvorlig mangel på praktikpladser. Hvad gør I ved det? Det er begyndt at gå lidt bedre. Det er sådan, som om der er nogen, der er begyndt at tro på, at industrien selv tror på, at der begynder at ske nogle ting. Så vi er begyndt at komme af med nogle flere elever. Især inden for smedeområdet har vi fået en pæn afsætning her inden for det sidste års tid. Det kniber inden for beklædningsområdet, fordi der er ikke så meget at lave på Sjælland i øjeblikket. Men det går pænere, end det har gjort. Og derudover så har vi så i hvert fald de næste par år en garanti for, at eleverne, hvis de ikke kan få en praktikplads, og det har ikke noget at gøre med at være dum eller uegnet eller noget som helst, men hvis der ikke er praktikpladser, så har de en garanti for at blive uddannet på skole. Er det lige så godt som at være ude i en virksomhed? Det er fuldt ud lige så godt. Det kan nogle gange da være bedre. Problemet er, at vi jo meget gerne vil have, at man kommer ud i en virksomhed og prøver den der ånd, der er i en virksomhed, hvor der sker alle mulige ting, ikke at være sammen med voksne mennesker. Det kan vi selvfølgelig ikke gøre.
Men vi gør så det, at vi kan leje eleverne ud i kortere perioder, så hvis et firma har travlt, så kan de leje en elev i 2-3 måneder, sådan så de prøver at komme ud forskellige steder, og i hvert fald prøver noget i virksomhedsånden. Vil det sige, at det er en myte, den der med, at man diskuterer, at de tekniske skoler har ikke haft råd til at være teknologisk på frontlinje, som virksomhederne egentlig har? Nej, det har slet ikke noget med det at gøre. Selvfølgelig kan man ikke gøre de helt store ting til mange millioner kroner i investeringer, men vi har meget maskinelt og er forholdsvis dyrt og nyt. Og vi arbejder sammen med firmaerne og får lov at låne ting ind imellem, og vi har også mulighed for at komme ud i firmaer, der er meget, hvis I fremlige på de områder, så elever på de noget ældre trin har mulighed for at se, hvad det er, det handler om. Så prøv lige at dreje den en gang. Jamen, det kan du også. Ja, hvorfor den kommer nu? Skal I gang med den der? Det tror jeg. Ja, prøv lige. Ja, så kommer den der. Så prøv lige at se det her. Den anden måde. De to skal stå lige. Stop. Så er det ikke. Dennis, hvad er det, I er i gang med her? At lave en motor. En Ford motor. Men det er ventiler. Er du i lære som automekaniker? Nej, jeg går på skole. 10. klasse, 10. tech. Jeg er over 2 gange om ugen. Er det noget nyt? Ja, det er vist nok forholdsvis nyt, ja. Og Lars, du går også på Tech 10, ja, der var den. Er det en mulighed for at få en forsmag på de uddannelsesmuligheder, I har efter skolen? Så man tager første skoleperiode over et helt år, samtidig med at man tager 10. klasse. En udvidet afgangsprøve. Også, ja, en udvidet afgangsprøve. Og på den måde sparer I faktisk noget tid, men kommer I så ikke til at mangle noget i 10. klasse? Nej. Fordi vi har ikke alle de der sådan lidt lalafag, ikke? Dem hvor man historie og sådan noget, det har vi. Så har vi kun de boglige fag. Det vil sige, at I har ikke kun været på automekanik. Hvilke andre fag har I været på her? Smed, beklædning, maskinarbejde og elektriker, ja. Og vi har også haft noget, der hedder sundhed. Tekstil, vil det sige, at I har været inde og sy på symaskiner? Ja, nej, vi fik ikke selv lov til at sy på symaskiner. Jo, vores lærer, fordi vi ikke havde tid til det, men ellers så, det var meningen, at vi skulle sy på symaskiner. Så det var meget sjovt. Hvor lang tid har I tilbage herinde så? Altså, det kører lige ind til sommerferien, ligesom skolen, ikke? Så 2 dage om ugen her, og 3 dage på den almindelige skole. Hvornår er I færdige inde med automekanik, og hvad skal I så videre til? Vi skal videre til beklædning, og vi skal være her til uge 6. 2 gange eller sådan noget. Jo, 2 gange har vi tilbage. De tekniske skoler har jo gennemgået en stor forandring her i de sidste år. Vi havde jo tidligere EFG-systemet, som åbnede en mulighed for, at de unge kunne prøve at vandre rundt inden for nogle forskellige faglige områder og finde ud af, hvor de egentlig hører hjemme. Det er jo væk i dag. Hvad kan I tilbyde inden for det område? Ja, det var det gamle basisår, som er kendt ud over hele landet. Det tog sin tid om at blive kendt, og så da det blev kendt, så blev det afskaffet. Der gør vi nu det, at man normalt vil vælge et halvt år til at snuse til forskellige fag, hvorpå man så vælger et brancheområde i det næste halve år. Men der er altså mulighed for at prøve en hel masse forskellige ting. Nok sådan inden for områder. Vi har for eksempel ikke noget med levnedsmiddel på den her skole. Og hvis der er nogen, der vil være kok eller smørbrødsjomfru, eller vil beskæftige sig med mad for eksempel, så siger vi til dem, jamen så skal I ind på en anden skole og gå. Men ellers, hvis det er noget med maskiner og inden for hele det område, vi repræsenterer herude, og noget med tøj, så kan man altså prøve en hel masse. Jeg tror, man kan prøve noget i retning af 80 uddannelser bare her på skolen. Kunne du nævne nogle af hovedområderne, I beskæftiger jer med her? Vi har forskellige former inden for smedeuddannelsen og inden for maskinuddannelsen, altså med drejebænksarbejde og
så har vi første del af strømuddannelsen i samarbejde med Frederiksberg Tekniske Skole, og så har vi første del af HTX, det tekniske gymnasium, og så har vi alle tre uddannelserne her på Sjælland, og det er herresgrader, damesgrader og beklædningsoperatør. HTX, det er også noget forholdsvis nyt. Kan du ganske kort beskrive, hvad det egentlig handler om? Ja, de har jo kørt i en lang række, en årrække som forsøgsskole, og det er en treårs, eller det bliver i hvert fald meget snart, for man er ved at lave det om nu, til en treårs gymnasial uddannelse. Det svarer altså, og det har det hele tiden gjort til, man kan tage et almen gymnasium, som vi alle sammen kender, man kan tage højere handelseksamen, som også er en studentereksamen, og nu kan man så også tage en teknisk eksamen. Den er adgangsgivende til alle mulige højere trin. Den var måske egentlig først mest beregnet til ingeniøruddannelse, men man kan altså for den sags skyld også komme på universitetet og læse teologi, hvis man vil det bagefter. Det er også noget, man gør med de to modstande, der sidder mellem bag semesterstregningen, både på TR3 og videre op på TR4. Der er en forkert ind. Det kan godt løbe det ud til. Så kan jeg løjespille. Ja, den er nede der. Så løjespille nok til den. Er det en sidste mange? I har altså det der til at køre? Den der kører, den der kører. Og hvad med indikator, kan I slet køre den? Det kører også. Det har de har haft sat folk på vores. Ja, fint. Og det fungerer. Så er der kun et kredsløb til den. Anders, du er på vej mod HTX, og kunne du forklare os, hvad det egentlig nærmere går ud på? HTX, det er en gymnasial uddannelse. Så hvor det er, at man har praktik, sådan elektronik, og så får man en masse teori sammen med. Så lærer man så en masse om det. Men det er en bestemt linje, du har valgt. Det ser jo selvfølgelig noget elektronisk ud. Har du sådan en drøm om elektronikingeniør eller noget i den retning? Ja, sådan noget lignende det. Civilingeniør. Eller måske noget helt andet. Det er bare ikke besluttet endnu. Hvornår starter den egentlig i HTX? Det her er sådan et forstadie, nu kan jeg forstå. Den starter efter sommerferien. Og så har man så 2 år. Så er der 2 år her, inden du så kan søge ind på en universitetsuddannelse. Indgangen til HTX, hvad er det? Er det fra folkeskolen, du er kommet? Ja, jeg har taget 10. klasse udvidet. Og så er jeg så gået her første skoleperiode, det er så anden skoleperiode her. Var der nogle krav, karakterkrav, for at kunne komme herind? Nej, egentlig ikke. Man skulle være god til matematik og fysik og dansk og engelsk. Og det var jeg sådan rimelig god til. Oprindeligt husker man jo de tekniske skoler, som det var stedet, hvor håndværkerlærlinge kom hen og fik indbanket sådan den teoretiske uddannelse. Men der må være sket en rivende udvikling igennem årene med skolerne. Jo, det er det, fordi altså det er jo næsten ligegyldigt, hvad der foregår i teknologi, i industrien i dag. Altså man er nødt til at kunne læse manualer på udenlandsk, man er nødt til at kunne gå ind og lave matematiske beregninger, man er nødt til at gå hen til en computer og begynde at indtaste nogle tal. Der er en hel masse ting, som vi jo nok opfatter som teori, men hvor man alligevel siger, jamen altså det hører med, det er en del af det. Man kan ikke, der er ikke ret mange i dag, der bare kan stå ved en maskine og trykke på nogle knapper eller stå og svejse. Der er en hel masse andre ting, der skal med, også at man skal forstå, hvad det er, man laver. Det er ikke noget, man bare sådan kan lære udenad. Der er sket en hel masse i industrien, og det bliver sikkert værre og værre, hvis vi skal kunne konkurrere med udlandet.